Så er der morgendukker. Tak for udfordringen, Jens. Jeg tager den op. Det bliver pissekoldt. Det kan godt være, jeg ligner en viking, men det her, det er eddermame umenneskeligt. Nu kører vi. Tak for det. Jeg udfordrer englænderen Jan, sjanten Michael Nielsen og fætter Michael Ørndrup. Jeg har 24 timer. Ellers så skylder I mig billet til FCK Brøndby den 4. maj, inklusiv stadionpils.